Prøv at kigge på Cecilie. Fortæl Cecilie, hvad vi skal her i Brugsen. Hvad er det, vi skal? Vi skal købe frugt. Ikke også? Kiwi. Der er nogle kiwier her. Faldt lige ned. Du skal ikke tage den på hovedet. Så får du krummer i håret. Vil du gerne have mere mad? Hvad kunne du tænke dig? Hvad kunne I tænke dig? Astrid? En lille bitte? Vil du have så? Du får en her, Ingrid. Det her, det er din. Værsgo. Jo, du skulle sådan set ikke sove med de her lange bukser på. Er din ble våd? Hvad? Sådan. Ej, hvor bliver du fin, hva'? Ja, jeg mangler lige den der. Og den der. Nej, det er rigtigt. Har du fået neglelak på? Prøv at vise Cecilie, du har fået neglelak på. Hvad var det? Det var en ordentlig brav. Ja, det kan jeg ordentligt brage. Ordentligt brav. Hvad var den der pige, den sagde? Så vil den ikke starte? Den knurrer bare lidt. Det var gammel skrammel. Hvem er Pylle? Det er min bedste ven. Det er din bedste ven? Det er fyldt efter os. Det gjorde hun. Pylle, det er en kat, ikke også? Ja, Det er jeres kat. så er det sjovt. Ja, den sidder sådan der. Hun må ikke Jo, jeg skal bare lige skrue den fast igen. være på os. Og skrue den fast? Det kan du hjælpe med, når vi finder noget, vi kan skrue den fast med, ikke også? En skruetrækker. En skruetrækker? Det kan jeg godt bruge. Nej, man skal bruge en umbraco-nøgle, hedder det. Ret En umbraco-nøgle, ja. Så er I 5 piger. Hold op. Så vi skal bare være herude i haven, ikke også? Ja, og køre på scooter. Og lege i legehus. Kan du se, når hun går? Hvor er hun henne? Så. Kom. Ej, er I på cykel? Hvad har du kørt på cykel i dag? Jeg kan se, mor hun tager cyklen. Er det mors cykel? Ja, det er Ingrids mors cykel. Stå der, så holder jeg ved dig. Hov, vinker du? Vinker du til mor? Jeg er vikardagplejer, og jeg passer op til 5 børn under 3 år. I dag har jeg for eksempel 5 piger, og de 3 er 2,5, og 1 på 1,5 og 1 på 1 år.
De møder fra 6:30 om morgenen og kan være her til klokken 4:30, kvarter i 5. Alt efter hvilken dagpleje jeg har børn fra. Jeg har ingen faste børn. Jeg har børn fra de dagplejer, som har ferie eller som er syge eller har en anden fridag. Så jeg har forskellige børn hele tiden. De kan være her i en uge eller en dag, eller de kan være her i 3 uger. Hvis der er en langtidssygemelding, børn i 10 uger. De børn, der kommer inden klokken 8 om morgenen, får morgenmad, hvis ikke de har fået morgenmad hjemmefra. Og når alle børn er kommet, så kan de vælge at gå en tur ud på en legeplads eller op og fodre ænder. Ja, det er Har vi fået ender? Nej, vi skal ikke fodre ænder i dag. I dag skal vi bare være ude i haven, fordi I er så mange. Så skal vi lave sandkager ude i haven og gå på scooter. Ikke også? Omkring klokken 11, halv 12, ja, det er det. Så går vi ind og spiser frokost. Og når vi har fået frokost og fået en ren ble, så skal alle børnene sove. Ja, der er nogen, der sover indenfor, og der er nogen, der sover udenfor i barnevognen. Omkring klokken 2:30 skal vi op igen. Og så skal de have noget eftermiddagsmad og en ren ble igen. De er oppe af jer. Og så mellem klokken 3:30 og 5 går de alle sammen.